Hej og velkommen til den her video på min kanal. I dag vil vi åbne en pakke i vores julekalender, fordi vi ikke fik noget pul i går. Vores pul i går var eller kassen. Der kommer en video med Rogers Trade Night, hvad jeg fik derfra. Så vi har lige her igen teaseren. Her der er vores teaser. Godt. Energy. Sobble. Electrade. Kufu. Bosses Order og Forgome, Gamose, Raikou og Gaioka. Det var alt for den her video. Okay, vi skal lige have et bonus her. Viser lige, hvad vi har fået indtil videre i serien. En Mega, en Spiro, en Mega Bombersaur, en Night Stretcher. Det var alt for den her video. Vi ses!